er rigtig dejligt at være her og være med til at fejre vores kampdag for solidaritet og sammenhold sammen med jer. Men jeg er også lidt bekymret i år, 1. maj. Vi står midt i en alvorlig økonomisk krise, men det er som om landet er uden ledelse. Lille Lars fra Græsted, han virker ganske enkelt som en mand, der ikke har hånden på roret længere. Det kan det regner lidt i dag, men forårsmirakel er igen indtrådt. Også venstrefløjen spiger og gror. Og vi skal sørge for, at Danmark i balance, både mellem klasser og mellem landsliv. Tak for ordet, og fortsæt god 1. maj. Det var fint, fordi han sagde ikke øje en eneste gang. Og det var, han snakker ikke så hurtigt, så man ikke kan nå at få det med, som han siger. Så plus opad. Jeg synes, det er godt. Meget lyttende publikum. Det er sgu lige nok her meget tidligt om morgenen.